Faciliteter er et af de områder, som DAFs foreninger går mest muligt op i. Har man nogen, eller har man ikke nogen, vil man gerne have nogen, og hvordan skal de se ud? Derfor er DAF i gang med at lave en facilitetsstrategi, og i den stilles der nogle centrale spørgsmål. Vi erkender, at vi ikke er kommet så langt endnu. Der stilles nogle centrale spørgsmål. Skal vi gå udelukkende efter at bidrage til, at der bliver bygget traditionelle atletik-anlæg? Skal vi gå ud i lokalsamfundet og være med til at bidrage til, at der laves små lokale multisportsanlæg? Skal vi gøre noget helt tredje? Hvad gør vi omkring vedligeholdelsen af de nedslidte skoleanlæg? Baggrunden er jo alvorlig nok, at selvom vi åbner atletikhaller i øjeblikket i Odense og Aalborg, Østerbro, og der kommer kunststof på flere og flere byer, så er omkring 50% af danske atletikanlæg forsvundet inden for de seneste 12 år, viser vores research. Men vi arbejder nu med at lave research på området, og vi arbejder lige nu med at lave en certificeringsramme, så vi kan bruge alle vores atletikanlæg, så vi har i løbet af 2015 får et samlet overblik over, hvad der er atletikanlæg. Det er første fase. Næste fase er så, hvordan får vi nogle nye, hvordan hjælper vi foreningerne ude i kommunerne med at forhandle med kommunerne, som jo sidder på pengekassen, om nye faciliteter. I det lys skal vi også ses skolereformen og vores indsats ved skole-UL. Hvad gør vi specifikt på de nedslidte skoleanlæg? Hvordan kan DAF hjælpe foreningerne der? Det skal vores nye strategi være med til at give et